de omkring 2 timer og 10, måske 2 timer og 5 minutter. I dag starter vi mod sydvest. Et højre drej sidder i højre side af flyet, så kan I måske få et glimt til København. Vær forholdene undervejs. Thank you.
kan vi byde velkommen til Færøerne, og klokken den nærmer sig 11:45. Det vil sige, vi er en time minus i forhold til dansk tid. Og for din egen sikkerhed, så bliver vi siddende med sikkerhedsspillet 12 stole og en af bordet opslået. Og det var flot, ja. Det er også det her. Er først til at give en overmærket ude i området. Og så vil kaptajn Nielsen og resten af besætningen.